Velkommen til Terrornews. Jeg hedder Leila. Terrorangreb i København var en chokerende, men stadig sørgelig dag for Danmark. Vi har haft for journalist Hanne ude at snakke med Ulla. Ulla går ind for terror, dermed også det, der skete i København. Ulla er et anonymt navn, da Ulla ikke vil stå frem af frygt for overgreb. Du går ind for terror, er det rigtigt forstået? Ja, Hvad synes du om det, der skete i København? jeg kendte Omar personligt. Han var en af mine gode venner, det han gjorde med god grund. Hvorfor mener du, han gjorde det med god grund? De provokerede os med vilje med de Mohammed-tegninger. De misbruger ytringsfriheden. Er det god nok grund til at slå folk ihjel? Ja, fordi hvis han provokerer muslimerne med profeten, så har han også fortjent at blive skudt. Jamen, vi lever i et land, hvor vi til hverdag ned og provokerer hinanden. Men fordi vi provokerer, slår vi jo ikke ihjel. Hvad tror du, Omar følte, da han slog ihjel? Han tog det for meget personligt.